Det her. Og prøv, du går ind først. Okay. Der har vi Karen. Undskyld, jeg kan ikke se. God aften. Hej. Cosa mi ha dato? Chi? Jürgen Morfis. Bello, vero? No, è brutto. Anche i tuoi capelli sono brutti. Vaffanculo. Bello. Sì. Tak for det. Nej, det er ikke mig, der har klippet. Nej. Jeg vil gerne give den her med dig. Det behøver da ikke, Andreas. Jo, jeg har besluttet mig for at sælge Maseratien. Men det skal du da ikke. Hvorfor? Jeg har jo ikke brug for den længere.